Nej, du er i gang med. Jeg tror, du tog det. Det var bare sådan her. Ej, du skal kille mig under tæerne. Jeg kan ikke lide det. Au. Stop, jeg sidder og laver noget fedt. Jeg gider ikke, du skal ikke. Au. Du skal heller ikke filme alt. Dennis, jeg slår dig ikke. Dennis, nu falder jeg ned. Fuck, au. Så sidder du der. Stop! Ah, med at kille! Au, au, au! Kan jeg sidde faktisk og lave noget sådan vigtigt for mig? Skal jeg? Au! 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 Fred, skal det er heldig dag, så må man ikke. Au, det gjorde rigtig ondt. Du skal ikke være så stærk. Au! Skat, jeg står faktisk lige i gang med at lave alt muligt af.